Hvad så, velkommen tilbage til endnu en video. Velkommen til, drenge. Som jeg lovede fredag, så vil jeg så lave skorpiller her i weekenden, fordi jeg har lavet et helt nyt hold, hvis jeg kan sige sådan. Der er stadig få spillere tilbage på mit hold, som jeg også havde før, men jeg har lavet et helt nyt hold, drenge. Og jeg lovede faktisk i min Food Change Recap video, at det kommer op i onsdags, men som jeg også sagde i min Road video. Så onsdag, der ændrede jeg simpelthen allerede på mit hold nogle få ændringer, sådan lidt hister her, som gjorde holdet, det her hold 10 gange bedre. Det skal jeg også lige sige, drenge, at lige pt, der kommer der ikke særlig mange videoer ud fra, fra i går, altså lørdag, den her video blev nok lagt ud søndag, men fra i går, altså lørdag, der tog jeg afsted i noget form for sommerhus. Jeg ved godt, det lyder altid mærkeligt at sige sommerhus, når det er der vinter, right? Men jeg har taget afsted i noget sommerhusværk i går lørdag, og der er helt til næste lørdag, så jeg er blevet nødt til at forberede en hel masse uploads, som jeg også kommer til at snakke om i Food Champs Recap video, så hvis I gider at høre det flere gange, så kan I selvfølgelig bare skippe det her, hvis det er. Men jeg kommer lige til at hurtigt også nævne det i Food Champs Recap video, men jeg er simpelthen blevet nødt til at forudoptage alle de her form for videoer her, som der kommer ud ind til næste lørdag, hvilket også vil sige, at min Food Champs Rewards og alt det der vil først komme ud sådan søndag næste uge eller sådan noget, fordi det første der kommer hjem. Så jeg får ikke mulighed for sådan stream eller noget lignende, sådan pt i hvert fald indtil jeg kommer hjem på næste lørdag selvfølgelig. Men jeg har heldigvis fået planlagt en del videoer, sådan 3-4 videoer i hvert fald, som jeg kan få ud her, mens jeg er væk, så det håber jeg, I kan bære over ved. Men dreng, jeg har lavet det helt nyt hold, og jeg tænker egentlig bare, hvis vi springer ind til det, hvorfor jeg har valgt at gøre de ting, som jeg har gjort. Og jeg har nemlig taget den største beslutning, jeg overhovedet kunne gøre, og det er, at jeg har solgt Ronaldo. Jeg har solgt Ronaldo, dreng, fordi jeg hellere vil have et all-around bedre hold lige nu, i stedet for at have Ronaldo, og så følte jeg sådan, jeg havde et knap så godt hold bag Ronaldo. Jeg havde et fint hold bag Ronaldo, men jeg følte bare ikke, at der var nok mulighed i forhold til, hvad jeg gerne vil have. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal starte ud med det. Når jeg kommer ind i game, så stiller jeg op i en 4-3-3-3'er. Eller når jeg kommer ind i game, når jeg starter, så stiller jeg op i en 4-3-3-3'er. Og så når jeg kommer ind i game, så stiller jeg op i en 4-2-3'en. Det kommer I til at se senere. Men ja, jeg har valgt at sælge Ronaldo, fordi så kan jeg få et all-round bedre hold, tænkte jeg. Nu prøver vi den her weekend, så ser vi, om Ronaldo har været, om det kan være noget, jeg kommer til at fortryde helt sindssygt meget. Det kan være noget, som jeg kan blive pisse glad for i sidste ende. Men nu ser vi, hvad jeg kan få ud af det ude af den her weekend. Nu ser vi, hvor meget jeg måske kommer til at savne Ronaldo. Så en ting, der var virkelig frustrerende ved mit hold CS. Det skal også lige siges, vi camp det op i højre hjørne. I know, men holdet kommer til at give 100 holderen, så det kommer ikke til at betyde særlig meget. En af tingene, som jeg havde ved mit sidste hold, det var min målmand, og det var simpelthen Alisson, jeg havde på mål, og har mig simpelthen valgt at komme ud med, og så er jeg kommet ind med Courtois, som jeg føler er den bedste keeper i spillet. Ham og Drea, det skifter sådan lidt, men jeg synes, på grund af hans højde, 1,99, så synes jeg, han er den bedste keeper, fordi jeg synes virkelig sådan, højdemæssigt, der betyder det meget over for keepersne. Og jeg havde Alisson før, han var 1,91, så han følte som 1,80 høj eller et eller andet. Han var så duelig nede på målet, kunne virkelig, altså der var nogle gange, hvor jeg bare tænkte sådan, hvad fanden laver han? Det så jeg også i min seneste Food Champs Recap video, hvis I går ned og tjekker det. Der er sådan, nej, det var min vej til Division 1. Der på et tidspunkt, så for eksempel, så kommer der så et mega mærkeligt indlæg, som kommer helt tæt på ham, så vælger han ikke at gå ud i den og boksen væk eller andet, så står han bare stille og ligner en eller anden idiot. Så han var virkelig et lort for mig, der var virkelig ingen andre muligheder, end at end at kunne beholde ham på mit gamle hold, jeg havde. Så nu har jeg lavet et nyt hold, som sagt, og det har gjort sådan, at jeg kunne få Courtois ind på målet. Højre bak, der har vi altså Kyle Walker, som nok også er i top 2 i de bedste højre baks i spillet, hvis jeg skal sige det sådan. Ham og Cancelo tror jeg bliver diskuteret så meget rundt omkring, hvem der egentlig er bedst af de to, men jeg synes virkelig, at Kyle Walker har gjort det godt for mig. Jeg ved godt, at han havde Cancelo også 4-stjerne skills, men jeg føler virkelig, at Kyle Walker var god styrke og rigtig hurtig, så han gør det rigtig, rigtig godt over på højre bak. Jeg har som sagt spillet 18 kampe indtil videre med det her hold, som jeg har lige nu. Hvis vi springer ind til den første centerback, så er det altså ham, som jeg også er heldig at få min player picks i eften, sådan faktisk for en del uger siden tilbage, og det var simpelthen Virgil van Dijk. 86 red, ikke 87 dog, men gør ikke særlig meget forskel, fordi at det her kort, det er sindssygt godt. Altså, det er virkelig en stabil centerback. Jeg tror, hvis jeg nogensinde kommer til at erstatte van Dijk indtil videre i det her spil, så bliver det nok først, når jeg kan få Prime Ferdinand hernede. Ellers kommer jeg ikke til at erstatte ham før det. Men han gør det sindssygt godt, dreng. Vanvittigt god, og det er også derfor, jeg har fået plads på det her hold. Springer videre til den næste centerback, så er det nok også den bedste centerback, jeg spillet af guldkort, hvis jeg selv skal sige det, som jeg har prøvet. Og det er Varane her, som I kan se. Nogen vil måske sige Ramos også, men jeg synes workrates-mæssigt også, og
Og ja, så synes jeg bare, han er så godt balanceret, altså var rart, han er sindssygt hurtig in-game, virkelig god fysik også in-game, og så, ja, han giver den bare gas ned i forsvaret, han gør det sindssygt godt, han har spillet lidt flere kampe, som jeg også kan se, og han er i hvert fald 200k værd, uden tvivl, han er nok det bedste guldkort siden der bakke, som jeg også lige sagde før, hvis jeg selv skal sige det, så han gør det sindssygt godt. Så skal vi over til venstre bakken, som I nok har hørt, Akke snakker rigtig højt op til Footjams Cup, selvfølgelig, så jeg tænkte, jeg skal da have ham på mig, selvfølgelig skal jeg det, men vi har Jordan Alba selvfølgelig, hvis der er nogen, der ikke ved, hvad jeg snakker om, så selvfølgelig Akke i Footjams Cup, den blev interviewet sådan, hvem han synes, der var hans bedste spiller eller andet på en 12, så sagde han Jordan Alba, fordi jeg godt kunne lide at bruge bakken. Men det gør så fair nok, det er derfor, jeg tager ham på et hold, så Akke, hvis du ser den her video, jeg regner med 30-0 nu, når jeg endelig har valgt Jordan Alba. Men Jordan Alba, altså faktisk, så skal jeg være helt ærlig, de her 18 kampe, hvor jeg prøver, han har været sindssygt stabil for mig. Ikke højdemæssigt selvfølgelig, men han er sindssygt hurtig, kommer sindssygt, han er ligesom sådan en hurtig kante ud på bakken på en eller anden måde, fordi han går bare ind i taklinger og får vundet det meste, så altså, han gør det faktisk sindssygt godt for mig. Det skal han selvfølgelig have, Arke, så credit til Arke i hvert fald for lige at hjælpe mig med det her. Så kommer vi ind til, jeg tænker vi starter herover. Det bliver sådan nok mest standarde, men der har vi Pogba, som jeg egentlig også har næsten haft siden starten af spillet, som I kan se, jeg købte mig for 499k, og jeg tror sgu han er sgu faldet en dag, eller hvad? Ja, okay. Han er stadig deroppe at ligge, men jeg købte ham som sagt næsten helt tilbage i starten af spillet, og I kan også se, at jeg spillede 416 kampe med ham, så jeg har haft ham i del stykke tid, og det er der en grund til, at det selvfølgelig er, at han er sindssygt god, synes jeg. Og jeg regner også med, ligesom Van Dijk, så tror jeg, Pogba er den eneste, jeg nok kommer til at erstatte ham med. Det bliver nok en hullet, hvis jeg på et eller andet tidspunkt kan på nogen måde få råd til hullet selvfølgelig, eller gullet, eller whatever. Men ja, sindssygt god Pogba, stabil på midtbanen, ikke så meget at sige der. Springer vi videre, så har vi også en N'Golo Kante, og ja, ham har, som I kan se, så har jeg kun spillet 18 kampe med ham, og så sidder man nok og tænker sig lidt, ham har jeg sgu da haft en del uger, og ja, jeg solgte ham, og det var netop en af de ændringer, som jeg lavede på det hold, som jeg havde planer om at skulle vise i onsdags. Den valgte jeg at tage tilbage, fordi jeg netop havde valgt at skifte ham ud med baby icon blank, og det følte jeg ikke fungerede godt, fordi jeg følte ikke, at der var god balance. Vi kommer til, når jeg har vist hele mit hold. Jeg tænker, at vi starter med at vise hele... Nu vælter jeg selvfølgelig med controller og det hele. Fair nok. Ja, jeg venter lige med at forklare, hvad jeg havde på holdet før det, og hvorfor jeg valgte at lave ændringer for endnu en gang. Så kommer vi til en rimelig fucking stor spiller, som vi har her, og det er selvfølgelig Messi, som kun er 5. verdensbedste spiller, selvfølgelig skal vi huske, så han er ikke noget specielt længere. Gas, selvfølgelig er han det. Han er fucking the goat, ingen tvivl der. Og Messi, han gør det sindssygt godt for mig. 18 kamp, 20 mål og 3 assist. Det er altså på højre cam, der her skal lige siges i en 4-2-3-1, så det er ude i højre side. Og så er han alligevel plusmål af det der. Vanvittigt god. Jeg havde ham på et tidspunkt tidligere, hvor jeg havde for nogle uger siden købt ham, og så spillede jeg 4-4-2, hvor jeg brugte ham som striker. Og der fungerede han virkelig ikke særlig godt. Jeg synes, han var virkelig dårlig for mig. Nu gør han det bare sindssygt godt for mig. Jeg tror, det er informationen, der gjorde det før. Men ja, Messi 100%. Det skal jeg så også lige sige, inden folk kommer med kommentarer med, at Van Dijk ikke får nok kemi. Han kommer til at få 8 kemi. Jeg kan lige afsløre, hvem vi har som træner. Vi har Kugo her. Og han får altså 8 kemi, skal lige sige, hvilket jeg synes er fint nok. Der er ikke nogen minus eller sådan noget. Så det er meningen. Det er bare lige inden, så folk de begynder at kommentere på det. Og ja, inden folk bliver ved med at kommentere på det, fordi at Messi, han spiller faktisk også på 8-kemi, fordi vi har selvfølgelig Neymar-manden herovre, som jeg også har haft i rigtig, rigtig lang tid efter. 363 kampe, 330 mål og 199 assist. Han er brandvarm. Han spiller ude på venstre kam for mig. I kommer til at se det senere. Men igen, sindssygt god spiller. Nok det bedste sådan til prisen under 1 mil. Der vil jeg nok faktisk kalde ham nok den bedste, du overhovedet kan skaffe. Han er så sjov at spille med, han er så god, og han føler sig god på bolden, og så hurtig, og 5-star week for 5-star skills, ikke så meget der. Altså, han er bare sindssygt god, Neymar. Ikke så meget, man kan sige om ham. Springer vi til, hvad der er højre wing, og der har vi altså manden over alle, Kylian Mbappe, og manden her, han gør det rimelig godt for mig, i forhold til hvad jeg egentlig havde regnet med, men det kommer vi også ind på, 33 kamp, 24 mål og 24 assist, så man kan godt se, at han er en boldfordeler for mig, det kan der vist ikke være nogen tvivl om, han har sindssygt stats for mig faktisk, nu når jeg lige tænker over, det er faktisk helt sygt at se, men ja, han er også bare vanvittigt god, Mbappe, andet kan man ikke sige til det, så kommer vi til den store spiller, dreng, ham som nok skal carry mig, ligesom Ronaldo gjorde, bare på et andet niveau det her, og det er selvfølgelig Sokratis, ikke Prime. Jeg vil have måske lidt spænding der, men Sokratis har vi altså skaffet her, 89 rated drengen, og han er vanvittig
god. Men det her, det holdet, drenge, nu tænker jeg, fordi nu har jeg, lige, nu har jeg set det hele, så kan jeg lige springe ind til der, hvor jeg har min information og alt det der. Her har vi holdet selvfølgelig, og det er det helt nye hold. Hvis vi hører, hvad jeg havde ikke havde gjort før, så var det, at jeg havde, hvad der, jeg havde Blank, jeg havde Messi ude, og jeg havde Kante ude. Det var sådan noget lignende der, og så havde jeg Sokratis hernede, jeg havde Mbappe heroppe, jeg havde Bale herude. Hvis vi lige kunne finde en Bale selvfølgelig. Jeg havde Bale herude, og så havde jeg Blank her. Og nu skal I høre, hvorfor jeg gjorde det her, som jeg gjorde. I sidste ende så selvfølgelig, at det var det bedste valg. Men hvis man kigger på de seks forreste, som så vil være Bale, Blank, Pogba, hvad det hedder, Sokratis, Neymar og Mbappe. Hvor mange af dem her er så en lille spiller, der bare kan drible rundt? Der er en, og det er Neymar. Jeg ved godt, nogen måske tage Mbappe ind i kategorien, men han tager sindssygt lang træk, når han dribler, så jeg tager ham ikke som det. Alle de her spillere, i hvert fald Bale, Blank, Pogba og Sokratis, alle det her, det er høje spillere, der tager lidt lang træk, og ja, altså generelt så var der ikke særlig god balance på holdet. Der var ikke lige sådan, der var alt for lidt spillere, der... Det blev bare for klumpspillet, man kunne ikke spille hurtigt, man kunne ikke drible hurtigt med nogen, fordi at der var ikke god nok balance på holdet. Så de to røg hurtigt ud igen, og så fik jeg som sagt Kante ind, jeg fik Messi ind, og det endte i at gå rigtig, rigtig godt for mig, grund af at jeg satte det her ind. Og det gav bare meget mere balance på holdet, fordi så havde jeg Kante, der var så en lille en, også på sådan en defensive midt, som også kunne tage den med frem med de der små driblinger. Det samme med Messi kan nu også, og in-game, der stiller jeg altså op, som I kan se her, 4-2-3 kører stadig med, og så stiller jeg sådan her op in-game, hvor vi kører en Mbappe op i angrebet, ja, og det bliver så i stedet for Ronaldo, som var på en måde erstatning, og det er også derfor, jeg har sådan lidt skeptisk omkring det der hold. Det er det eneste position, hvor jeg sådan føler mig lidt skeptisk, og det er en Mbappe op på angrebet. Men indtil videre har han gjort det fint nok i Rivals, mødt rigtig gode spillere der, så det er gået rigtig, rigtig fint. Sokratis skal selvfølgelig være ham, der skal carry mig på kamen, og så har vi Neymar og Messi ude på de forskellige kanter. Så holdet her, synes jeg, op til weekenden har jeg da gjort det sindssygt godt. Sokratis statsen så videre, 33 kamp, 30 mål og 15 assist på en cam. Jeg synes, det er godkendt 100%. Han gør det godt. Han koster 1,7 mil, det æder med meget. men ja, igen, jeg føler bare, at det her hold ser bedre ud lige nu i forhold til det hold, jeg havde før, hvor Ronaldo var på, og så følger jeg bare ikke rundt om, det så særlig godt ud. Så det er det holdet, jeg går ind til weekenden. Nu er det så søndag, den her video røget, så jeg ved ikke, hvad jeg har fået i weekenden endnu, fordi optaget den her torsdag, så der er en del tid til, men jeg håber, I kan forstå min plan med det her, og så håber jeg selvfølgelig, Ronaldo på et eller andet tidspunkt snart kan ryge ind igen. Jeg føler bare, at nu skulle der til at ske noget nyt, og så forhåbentlig kan jeg gøre det godt. Virkelig op til weekenden der, eller op til, ja, i den her uge generelt, har holdet gjort det sindssygt godt, så jeg kan ikke vente med at komme ind til weekenden og prøve at spille. Jeg ved godt, Messi og Van Dijk spiller på 8, kan vi skal lige sige. Bare lige så ikke behøver at skrive noget i kommentarfeltet. Og ja, statsdagen til videre, det som I kan se her, jeg kan lige gå dem lige så stille igennem. Men folk har gjort det godt. Jeg ved ikke, hvor meget andet I egentlig godt vil se, men ja, det var simpelthen mit hold til weekenden, til fremtiden. Så må vi jo se efter den her weekend, om jeg kommer til at fortryde det sindssygt meget, at jeg har solgt Ronaldo, eller om jeg kommer til at eller om jeg kommer til at blive måske verified ved det her uden Ronaldo. Altså det kunne jeg med mig også, som er fed, men og det her, det er forresten også min slagsplan til når jeg spiller 4-2-3-1. Så den er selvfølgelig også meget spændende. Ja, jeg tror ikke, der er så meget andet at sige. Det her, det var mit hold. Jeg glæder mig utroligt meget til at spille uden Ronaldo. Se, hvordan det går. Nu har vi dog Messi, Neymar på kanterne. Sokratis kan. Det lyder godt. Så vi håber på det bedste. Nu gider jeg ikke gentage mig selv for meget. Jeg håber, I nåede den her video. Hvis I har flere spørgsmål omkring mit hold, så må I meget gerne skrive dem i kommentarfeltet. Men der var bare så mange ting med det her hold, som gjorde sådan, at jeg synes, det var bedre. Både selvfølgelig forsvaret også, men jeg har fået Courtois i stedet for Alisson. Men ja, også bare all around, men jeg kunne få Messi ind og alt det der. I hvert fald, drenge, så vil jeg sige tak, fordi I gør med på den her video. Jeg håber selvfølgelig, at I nød den derude. Smid selvfølgelig kæmpe like, og igen, skriv spørgsmål ned i kommentarfeltet. Hvis I har nogen, så skal jeg selvfølgelig prøve at svare på dem. Og subscribe selvfølgelig, hvis I er ny, hvis jeg ikke allerede har sagt den 3000 gange. Tak, fordi I gør med derude. Vi ses selvfølgelig i næste video. Hej. Come stay the night, we can stay out till it's bright. In the morning, got the top open.